Det er da en ny måde at bruge brændeovnen på, det der, hva'? Ja. Men jeg havde ikke regnet med, at det her det er jo genialt. Så når vi skal lave pizza og sådan noget, så kan han bare... Men der er jo nok altid noget, der holder. Ja, han kan da have på muligheden. Ja. Halløj! Hvad far også? Hvad fanden? Hvem har inviteret ham? Hej! Hvad her? Her du hygger din gangster. Mango, mango, mango hats. Mango, mango, mango hats. Mango, mango, mango hats. Mango, mango, mango hats.
4 loaves of bread is the most I've ever baked at one time. But we have all Hans's great parents coming, and great grandparents, I think it's called. So I want to make sure they have some nice bread for when they come.
Du sagde 2,5. Det lugter ikke godt, bare Hans. Så er der sørmespinat. Det er da dejligt for os. Det er sundt, og det smager godt. Det vil vi godt lide. Det vil du også opdage, når du kommer til at arbejde dernede. At i italienernes mund, så hedder hun Loaves. Hej far. Det er bare dejligt, at de har gået sådan så meget, og jeg ved ikke, hvad det er så dejligt. Det sker der bare. Kom, skal man tage. Kom. Nu gør vi det nok. Det kommer ikke med, Peter. Det må man sige. Nu gør vi det. Det er for langt, vi kommer med. Det er for langt. Det er for langt. Nå, der er ikke mere batteri på. Så helst. Men vi har lige haft en møde. Nu skal vi ikke alle sammen bare hen i gamle hoveder. Jo, men det skal han lære. Jeg sagde til mig, at det er klip fast. Ja. Det synes vi, det var noget. Det var på tide. Har Hans Svende så til? Nej, eller ja, det har han. Det er næsten kunne han heldigvis godt lide mig. Det var godt nok. Det var jeg godt nok ked af det. Gør det godt nok en verden til forskel. Det var Ja. Det er ikke. Lige snakke lidt længere. længere. Jamen, det er sådan meget kort. Nå. Det er fordi, når jeg har sådan 10 minutter, så er nogle gange doven, så gider jeg ikke. Men vi siger ikke noget interessant jo. Så er det sådan noget, så sidder vi og snakker om for 20. gang om... Var der lort i blæen? Ja, men vi er enige om, at Det bliver nemt, du går ene mand. men vi er stadig enige om, at det er smart at sætte krydsfineringsblader på over det hele. Det kan du lige så godt gøre. Så skal du ikke tænke på noget, og du skal ikke passe til. Du skal bare skære til, og så lave et forband ind til gipsblader og så lidt. Altså alle laver det sådan i dag. Prøv at se, der. Hvor meget den gaber. Der er en, der er endnu værre også. Hvor er den skæmmat der. Det er næsten en centimeter. Ja, at det ikke lukker. Du kan jo tage det værste, og så kan du skære en list, og så banke ned med olien. Det kunne man gøre. Altså det har jeg set folk gøre. Jo. Okay, men det er bare irriterende, når du sagde det til mig. Det var, det bliver sgu da godt deroppe. det var det vand, de fik på køreturen herhenfra. Det var det er jeg sikker på. Og jeg skulle bare have skåret de der plastiksnore af, og så lade dem ligge. Så havde jeg løst problemet. Det var bare fordi, jeg ville gerne have nogen, der var lige lidt tykkere, og så 5 meter lange, så jeg kan få 2 grader ud af hver. Men lige når du kigger, så er det kun 4, der er... Ja, der er aller værst, men den der, det er jo helt... Det er måske dem, der har ligget øverst. Helt grotesk.
som er svære. Det er jo svært at bygge. Også den der inde med badeværelset, hvor han vil lave en kasse op på. Det tager jo tid. Altså, og det er jo selvfølgelig charmerende helt vildt, ikke? Hvorimod at have man bygget et standardhus. Den ser du smart ud, hva'? Nu er det sådan. Men er det... Ja, det er fedt det her. Det er en fin. Det er en fin. Der er masser af fine på. Den er stor, ja. De tabte lidt med sammen. Ja. De er dale med gode, de her fine. Så er det ligesom blank på den ene side, så er der pap i en stor hul. Hvis man nu gør sådan her, ikke? Og så har man lige bare med klip sammen. Så har du den her. Så gør man sådan her. Nå. Ikke? Og så gør du sådan. Ja. Det giver jo mening. Og så gør du sådan. Så var det jo også, altså det er jo derfor jeg prøvede, det er jo det jeg prøvede at sige, så snitter du groft først, og så bagefter så finpudser du. Men vi er stadig enige om, at det er jo smartest at vente til at have fået plader på, og fået snit dem i den vinkel også. Altså, så laver vi nu skarpt. Ja. Det er jo klart. Ja. Det kan jeg godt se. Det virker nemt. Det virker nemt og præcist. Vel og mærket. Det er godt nok stort. Ja, men jeg regner også, altså når hemsen her, den er lige godt 5,5. Den er 5,5 i længden her. Du har i hvert fald 2 meter her til bjælken. Plus de 30. Så er den jo også over 12 kvadratmeter stor. Men jeg kan gå her. Det var godt, vi forhøjede. De lagde jo lige. Det var derfor, det blev lidt dyrere. Og på grund af min fejl med overløsningerne. De lavede lige 70 cm ekstra i højde. Her. Det er jo rigtig godt. Er det bare sådan op til det skidt her? Nej, lille. Nej. Ja, de kan sagtens. Jeg får også nogen ude i vores have, men jeg får ikke lyde omkring det. Det her, det har jo alt det, som man sådan forbinder med Italien, ikke? Ja. Kommer lidt støv og sådan noget ind, men det er meget beskidt. Tutto il contorno della finestra sono pietre tagliate in modo che loro mi hanno detto che risalgono al 400. Questa è una finestra del lamento. Dice grazie. Buon piacere. Sì, Så er væggen her, så går 98 her. Det er jo ikke mere end 30 år. 2014 er det heller ikke. Men det er, jeg ved ikke, jeg synes, det der med billeder på baggrund. Den her gudstjeneste, hvor der faktisk var nogle mennesker. Ja, der var det. Der var en på nogen af 70. Han sagde, at altså, da han var barn, der var 50 børn. Så for 60 år siden var der 70 børn. Derinde var der, ja, det var ham, der lavede alle flaskerne til vin, tønderne. Han lavede den her. Ja, bødegøren, ja. I got the first 4 poles in the ground, and these 4 poles are in the end, where the logic is I want those to be the strongest. That's why I've done it with cement, and they are pretty much unmovable, which is great. That's what I was going for. But I hope and think it'll go a lot faster with the rest of the poles. Obviously, I also have the other end and some turns sort of the middle of the vegetable garden where I also want to do cement now that I have all the leftover cement from the heating room floor, but it should go way faster next week. And I made a little progress on the handrails for the
for the loft, which is nice. I can see that taking shape, but I still need to varnish it and all that stuff, and find something I can put on top of the varnish, because on the floor and on the handrails where you're gonna touch, it's gonna wear off, like I said in the past. So we'll have to figure that out. And we are closing in on mid-April, which means the plumbers should soon get started, which I'm really much looking forward to have some proper progress on the house. And we had a great family visit. So since Tuesday, we've had our family here. They left this morning, Sunday, and that's why the video is a bit delayed. So we took a trip to the water and had some slow days with the great-grandparents and the grandparents of Hans. Yeah, cooked some nice meals and just took it slow here in town. We really enjoyed it. My father hasn't been here since the wedding, so I really enjoyed these days with my father, especially. Of course, also Stina's family, but it's nice to show my father around again, especially after the renovation. He hasn't been here since we started the renovation, so it's nice to see it in person, I think, to show him in person, because he's kind of my biggest fan. He's always giving me very high praises from the videos. So yeah, it's just been a great weekend, just what we needed. And I don't think there's too much else to say than thank you so much for watching, and I'll see you guys next week.